klima. Hallo Kitty! Et puslespil. Det er et gammeldags medieværktøj. From the winner to the mall. Stand up, Robin. On the floor. Nice. Hej. Jeg har ondt i hovedet. Han og hun stikker hånden i lommen, men han hiver 200 kroner frem. Hun siger, at det går ondt i hovedet. Og det går sgu rigtig fint. Skat, vil du have noget morgenmad? Ja tak, mor.